Vi fortsætter med vores bæredygtige designprojekt fra folkeskolen af i håndværk og design, hvor jeg har rullet en hel masse jersey-strimler op til en kugle, så jeg er klar til at enten strikke eller hækle. Og i den her lille video, der skal vi hækle. Nu lægger jeg den ned her på bordet, bare sådan et stykke her. Og så tager jeg simpelthen fat i enden her, så snurrer jeg rundt, så jeg får lavet sådan en lille lykke. Så den ligger sådan der og ligner faktisk et P. Så tager jeg fingrene ind bagved, jeg tager lige og holder her ved det lille kryds. Så tager jeg fingrene ind her bagfra og tager fat i snoren og trækker igennem. Så har jeg lavet en lille lykke, som I kan se her. Så tager jeg min hæklepind, eller hæklenål, som i den her lille video er på 12 mm, og stikker ind bagfra, sådan. Og så skal jeg ned omkring garnet, sådan, og så er der sådan en krog, som tager fat i garnet, så holder jeg lige ved enden her, og så skal den vendes om hæklenålen, fordi nu skal jeg trække den igennem lykken, sådan. Så har jeg lavet min allerførste luftmaske, den ligger der. Nu skal vi se, hvor langt vi laver den. I den her video, der laver vi den ikke mere end nogle stykker, så I kan se, hvad det er, jeg mere skal gøre her bagefter. Men igen, den er her på krogen. Så skal jeg ned og hente en ny lykke, som jeg henter med min krog. Så drejer jeg den lige lidt, og så trækker jeg den igennem lykken. Sådan. Så har jeg en mere luftmask. Nu kommer vi til en af de der samlingsknuder der, men det skal nok gå, det er ikke så svært. Nu har vi stadigvæk fat i den første lykke. Så trækker jeg ned og tager fat i den nye strimmel der skal igennem nu. Jeg holder lige fat. Nu har jeg pegefingeren herinde imellem, og så de andre fingre, så kan jeg nemlig holde fast i garnet herovre bagved. Dem lukker jeg de 3 nederste. Og så styrer jeg med mine pegefinger. Nu har jeg så fået fat med krogen omkring jerseyen, så drejer jeg min hæklenål og kører igennem lykken, som jeg havde på min hæklenål før. Sådan. Det var min 3. luftmask. De hedder nemlig luftmasker, dem her. Prøver vi lige en gang til. Jeg stikker mine pegefinger ind, så jeg kan styre garnet. Så bukker jeg de sidste 3 fingre rundt omkring garnet herinde i hånden. Så har jeg pegefingeren til at styre med. Og så kan jeg nemlig også godt holde ved med mine tommelfinger og de andre fingre, jeg har tilbage. Dem kan jeg godt lige holde ved med mit projekt her. Hæklenålen har jeg fat omkring lykken. Så skal den rundt omkring det, jeg har omkring mine pegefinger. Henter den. Og så drejer jeg hæklenålen. Og så skal den igennem lykken der. Sådan. Så har jeg en mere luftmask. Vi tager lige en mere. Og lader den lige hænge igen. Jeg tager pegefingeren rundt omkring det garn, der kommer herover fra selve nøglen af pegefingeren der. Drejer jeg lige, fordi så tager jeg de 3 sidste fingre, så kan de nemlig holde fast i garnet hernede. Så styrer jeg med mine pegefinger, og så holder jeg fast med min tommelfinger, min lange mand her på det, jeg har i gang med. Og så har jeg så lykken, den lykke, vi har hæklet nogle gange af de luftmasker, til at hænge her på min hæklenål. Og så henter jeg jerseyen. Jeg prøver lige igen. Jeg går foran og bagved, og så henter jeg. Så drejer jeg hæklenålens krog, sådan at jeg kan trække den igennem den lykke, der sidder der. Sådan. Det var min 5. luftmask. Jeg tror, vi tager den lige en gang til, så vi er helt sikre. Vi har fat her. Jeg prøver lige igen. Pegefinger. Tager de 3 sidste fingre rundt omkring snoren hernede, og så har jeg pegefingeren til at styre med, og hæklenålen, den har fast i lykken. Så skal jeg foran og bagom, og så drejer jeg hæklenålen, og så kører jeg igennem lykken. Sådan. Nu skal vi så til at sy tilbage, eller hækle tilbage igen. Det hedder fastmasker. Nu har vi lavet luftmasker, nu skal vi til fastmasker. Så springer jeg over den første, der nu er lige efter hæklenålen, den første luftmask, og går ned i den næste luftmask. Og den ligger her. Det kan være lidt svært at se, men der kommer en der, og der, og der, og der, og der, og der. Nu tager jeg så og springer over den første, og går ned til den næste. Og den ser sådan lidt kringlet ud, for den er jo nærmest flettet sammen, men det øverste lag, den går jeg ned igennem. Og så går jeg over her. Jeg har stadigvæk pegefingeren, der styrer hele garnet herover, og de andre fingre, der lukker omkring. Og så henter jeg jerseyen, snoren, der ligger herovre bagved,
og drejer krogen, så jeg kan trække igennem. Sådan. Ups, nu har jeg lige pludselig 2 løkker på. Og for at kan lave en fast maske, en der sidder fast og som er lukket, så skal jeg have lukket de 2 der nu. Og det gør jeg ved, at jeg igen går foran pegefingeren og bagom og henter det her jersey. Og så skal jeg køre igennem ikke bare 1, men 2. Sådan. Så kan jeg lige strække lidt i det. Nu har jeg kun 1 løkke tilbage. Så skal vi ned igennem den næste luftmaske, der sidder lige ved siden af den her. Det må så være den bue, der ligger lige der. Der skal jeg så have hæklenålen ned igennem der. Og jeg er stadigvæk styrer med mine pegefinger og lukker med de sidste 3. Og så henter jeg jerseyen. Jeg kan lige køre den omkring krogen der. Og så holder jeg fast i det andet, det vi har lavet. Så drejer jeg hæklenålen, fordi så låser jeg nemlig også, så den kan gå igennem. Og så trækker jeg den igennem lykken. Så har jeg 2 igen. Og den skal vi jo have lukket med en ny hentning af garnet herover. Og der har jeg stadigvæk fat. Jeg bliver ved med at holde fast sådan her. Så tager jeg hæklenålen, kører foran, og lige vipper omkring krogen, så holder jeg fast i det andet herovre. Så drejer jeg hæklenålen for at låse den fast, så den ikke glider af. Og så skal jeg igennem begge 2. Sådan. Og så kan jeg fortsætte hele vejen ned. Fordi så skal jeg lige vise jer, hvad man gør, når man kommer ned til enden. Nu gør jeg det lige lidt hurtigt. Men I kan altid se videoen igen, hvis I er i tvivl. Nu kommer jeg ned til den sidste luftmask. Og laver en fast mask. Så ser det sådan her ud. Så starter jeg, eller slutter med, hedder det faktisk. En luftmaske, som vi lavede i starten. Altså foran og henter og drejer og slår igennem. Så må jeg vende hele det arbejde, jeg har gang i. Så vender jeg den sådan der. Nu sidder der så, du kan næsten se her, der kommer nogle buer her. 2, 3, 4, 5. Og det passer med, at vi har lavet 5 fastmasker. Nu skal jeg ned igennem den første bues hul. Det er den der. Så trækker jeg hæklenålen ned igennem buen. Og når jeg kommer igennem, så ligger jerseyen herovre på den anden side. Så skal det rundt om hæklenålen. Herover. Og jeg holder stadigvæk sådan, som vi gjorde helt fra starten. Trækker igennem hullet. Så har jeg 2, ligesom jeg havde før i den første række. Og så henter jeg igen noget garn, hvor jeg drejer nålen og trækker igennem de 2 masker. Og det gør jeg også hele vejen igennem her. Nu kommer vi lige til sådan en samling der. Den har lige sådan en lille knude. Og så kan jeg gøre det hele vejen over til den anden side. Nu er det sådan, at når man hækler, så kan man gøre det på forskellige måder. Nogle de holder sådan her på hæklenålen og kører igennem og henter og trækker igennem de 2 masker. Jeg kan bedst lide at have hånden ovenpå, men det er lidt forskelligt. Det skal man øve sig i eller prøve nogle gange for at se, hvad man bedst kan lide. Der er ikke noget, der er forkert eller rigtigt for den sags skyld. Sådan. Så har jeg sådan et stykke, og så kan jeg fortsætte. Og hvad var nu, man skulle gøre, når man kom for enden? Så skal man slutte med en luftmaske. Og det gør jeg sådan. Og så drejer jeg mit arbejde og starter forfra og kører ned i de der huller. De er meget tydelige, de her huller her. Så kører jeg ned igennem dem. Og der havde jeg 1, 2, 3, 4, 5. Og når man så har øvet sig rigtig meget, så kan man jo hækle et helt stort tæppe, som ligger her. Et helt stort tæppe af ene af rester, jeg har sat sammen. Og for enden, nu er jeg slet ikke færdig med det, det skal være meget større, men her for enden, der har jeg hængt sådan nogle frynser. Man kan også lade være med at have noget, det bestemmer man selv, hvordan man vil pynte det. Men det var, hvordan man hækler et tæppe.